I ser fantastisk ud, og I er klædt i sort. Tak. Ja, det er vi. Fortæl lidt om baggrunden for, hvorfor I alle sammen er sort på. Jamen altså, det har jo noget med at støtte op og gøre. For mit vedkommende i hvert fald. 100% støtte op. Jeg har arbejdet i underholdningsbranchen i 20 år nu efterhånden. Det skulle man ikke tro, vel? Nej, jeg var et år 10 i USA og oplevede rigtig mange upassende situationer. Så for mig er det enormt vigtigt at sikre, at den kommende generation ikke bliver udsat for det, vi har oplevet igennem tiderne. Og så synes jeg, det er rigtig fint, at det er sort, fordi mænd har smoking på, så det forener os i farven. Der var mange, der talte om, hvorfor ikke rød eller gul, og det kunne man jo også sagtens, det er noget med glæde og den slags af kærlighed, men jeg synes det, at man vælger farven sort, så forener vi også mænd og kvinder i den her proces, og det er en forandring i kulturen, vi bliver nødt til at gøre sammen. Der er jo noget sammenhold i det på en eller anden måde, som jeg godt kan lide, og forhåbentlig noget, altså bærer det noget med sig med nogle flere roller og jobs til kvinder, altså det er jo stadig meget ulige, så mere lighed på en eller anden måde, håber jeg virkelig, det fører med sig. Kan I godt mærke, at der faktisk allerede er sket noget? Helt sikkert. Jo, det tror jeg. Jeg tror faktisk også, at det sådan under det hele gør noget godt. Altså, jeg kan simpelthen mærke, at der er kommet en større lyst til diskussion. Der er kommet en større åbenhed i forhold til for eksempel løn. Selvfølgelig er der en diversitetssnak, der er kvotesnak, og det er alt sammen noget, vi skal diskutere, og det har vi bare nogle gange til næste at glemme. Ikke? Så jeg synes virkelig, der er en... Der er rigtig meget at diskutere jo. Ja. Altså er der. Og også meget, som vi nok ikke har fået frem i lyset før. Ikke? Altså sådan noget løn, det er altid sådan noget, det skal man ikke snakke om. Men det er jo faktisk meget ulige. Det er faktisk noget, vi skal tale om. Ja, ja absolut. Ja. I fredags var der stormøde inde på det Danske Filminstitut, hvor 17 forskellige organisationer faktisk er gået sammen på at forsøge at finde en løsning, en slags code of conduct, hvor man kan sikre et arbejdsmiljø, hvor folk ikke føler sig truet eller presset, og hvor der hersker ligestilling. Jeg synes, det er så fantastisk at opleve. Jeg er glad for, at jeg oplever det, mens jeg stadig lever. Smukke ord. Tusind tak, fordi I tog jer tid, og have en super god aften. Tak skal I have. Mange tak.